Jeg vil gerne udlede formen for undvigelshastighed og Schwarzschild-radiusen. Og hvis vi lige starter med at skrive det, vi egentlig gerne vil komme frem til op i sidste ende her, så er undvigelseshastigheden, den er givet V er lige med kvadratroden af 2 gange G gange M over R. Og vi har G, som er gravitationskonstanten, og M, som er massen af et objekt, og R, som så er radiusen af det objekt. Og undvigelseshastigheden, det er den hastighed, som et vist legeme skal have for at undvige et objekts tyngdefelt. Og derefter har vi så Schwarzschild-radiusen, som er givet ved R, som er lige med 2 gange G gange M over C i anden. Og det er så det samme her, hvor vi så har bare C, som er lysets hastighed. Men derefter for at komme frem til undvigelseshastigheden, så starter vi med en helt generel formel for energibevarelse, som hedder, at kinetisk energi plus potentiel energi skal være den samme før og efter, der er sket en omdannelse af noget energi. Og formlen for kinetisk energi, den er givet ved K, som er lige ved en halv gange lille m gange V i anden, og M det er massen af et objekt, og V så er farten heraf. Og formlen for potentiel energi, den er lige med den her U, lige med minus G, som er gravitationskonstant, gange med store M, gange lille m, divideret med store R. Og lille m, det er så massen af det undvigende objekt, og store m, det er så massen af det objekts tyngdefelt, man gerne vil undvige. Og R, det er så radiusen af det objekt, man gerne vil undvige, altså store m i det her tilfælde. Hvis vi herefter forestiller os, at vi tager et objekt og sender det ud fra jordens tyngdefelt, så vil vi så forestille os, at radiusen heraf, den vil så blive uendelig. Og hvis vi yderligere forestiller os, at vores legeme, når det er kommet uden for vores tyngdefelt, det så står helt stille, så vil vores her kinetiske og potentielle energi efter, den vil så være lige med 0. Så det vil altså sige, at det her led, det vil give 0 efter det. Og hvis vi sætter det ind, så kan vi faktisk godt sætte vores ting ind i vores generelle form her, så vi får, at en halv gange lille m gange V i anden plus minus stor G gange stor M gange lille m er lige med store, eller divideret med stor R er lige med 0. Så nu vil vi faktisk bare sætte det ind i den her form indtil videre. Herefter så vil vi egentlig gerne i sidste ende få isoleret V, fordi vi gerne vil finde undvigelseshastigheden. Og det gør vi først og fremmest ved at trække det her led fra på begge sider, så vi får, at det er en halv gange lille m gange V i anden. Det bliver lige med stor G gange stor M gange lille m divideret med stor R. Herefter så ganger vi så igennem med 2 på begge sider, så vi får fjernet en halv her. Så vi får, at M gange V i anden lige med 2 gange G gange M lille m divideret af radiusen. Herefter så dividerer vi så med lille m på begge sider, så vi får isoleret V. Så vi får, at V i anden bliver lige med 2 G M divideret med R gange M. Og her der kan vi så se, at lille m går ud med hinanden på begge sider. Så der egentlig kommer til at stå 2 GM over R. Og til sidst så tager vi så begge led, kvadratet med begge led, så vi får fjernet, at farten er opflyttet i anden. Så vi får, at V er lige med 2 kvadratroden. V er lige med kvadratroden 2 GM divideret med R. Og det her, det var egentlig den formel, som vi gerne vil frem til. Så det er formlen for undvigelseshastigheden. Herefter så skal vi egentlig bruge den her formel til at komme frem til Schwarzschilds radiusen. Og det gør vi først og fremmest ved at erstatte vores fart her. V, den erstatter vi med C, som er lysets hastighed, fordi vi antager, at objektet så kommer flyvende med lysets hastighed. Og hvis vi så skal finde frem til Schwarzschilds radiusen, så tager vi så det samme udgangspunkt her. Så vi tager, at C er lige med kvadratroden af 2 GM over R. Og
der vil vi så egentlig bare gerne have isoleret R, så vi kommer frem til radien. Så der først og fremmest, der tager vi begge led i anden, så vi får, at C i anden bliver lige med 2GM over R. Fordi hvis vi sætter det her led i anden, så ophæver det vores kvadratrod. Og herefter, så ganger vi så med R på begge sider, så vi får, at C i anden gange med R bliver lige med 2 gange G gange M. Og til sidst så dividerer vi så med C i anden over på den anden side, så vi får isoleret R. Så vi får, at R bliver lige med 2G M over C i anden. Og det her, det kan vi så se, det var det samme som det, vi gerne kunne frem til herover, som jo er Schwarzschilds-radius. Og vi fandt faktisk noget meget sjovt, fordi vi fandt, at radiusen for vores egen sol, den skulle være helt ned til kun 3 km, før at den her Schwarzschilds-radius, den rækkede ud over legemets overflade, og derfor det så endte med at blive et sort hul.